når regnen bare siler ned, så har jeg tændt for kolder TV. Medierne er begyndt at betyde utrolig meget i unges hverdag. Unge udvikler sig via de her medier, og nogle gange er det på den gode måde, andre gange er det på den dårlige måde. Unge har også begyndt at lytte meget mere til medierne, end de har gjort før i tiden. Mange unge, der er nogle gange deres liv styrer af medierne. Vi ved, at de for eksempel går i det samme tøj, som de kendte her på i film. Og de unge de gør det for at passe ind i fællesskabet, fordi de bliver presset nogle gange af nogle af deres veninder eller venner. Så har jeg tændt for kolder TV. Jeg synes nogle gange, at medierne sender de forkerte signaler til unge. Ifølge medierne, der skal det se sådan her ud, hvis man skal være perfekt. Men sådan er det nødvendigvis ikke, og jeg synes, at det er de helt forkerte signaler. Det kan være til mange alvorlige sygdomme, som f.eks. spiseforstyrrelser, fordi at piger de synes, at de skal se ud som de piger, der optræder i medierne. Susanne rejste hjem i går. Unge til dag så begynder at være meget, meget doven. Mange unge foretrækker at sidde foran fjernsynet eller tv'et, i stedet for at være ude og spille fodbold med deres venner. Og da jeg var ude og interviewe 6 unge, der spurgte dem om det her spørgsmål, jeg kom simpelthen til den her konklusion, at unge bare synes, at det var sjovere at sidde foran tv'et nogle gange, end at være mere social og ude og spille fodbold. Det kan have store konsekvenser, især når man er ung, fordi det er der, man er begyndt at knytte alle sine bånd og venner, man skal have for resten af livet. Og hvis man bruger al sin tid på medierne, som for eksempel computeren, hvor der er mange, der spiller spillet World of Warcraft, som kan fylde rigtig meget af ens tid, som I kan se her. Det kan gøre, at man bliver meget usocial, og måske påvirker det også ens humør, fordi man ikke har de venner til at støtte en, hvis man går igennem hårde tider. Ja, medierne har en stor indflydelse i vores liv. De bestemmer, hvilket tøj man skal have på, hvordan en strømfjer skal se ud, ja, hvad som helst. Det kan også være, at man ser op til en, der optræder i et eller andet form på medie, som man gerne vil se ud som om, og det har jo også en indflydelse på, hvordan man bliver som person. Video. Video. Jeg har været ude og spørge folk, om de ville kunne leve uden medierne. Her kommer der lige et par klip. Vil du kunne leve uden medierne? Nej. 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 Godt. Nej. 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 Nej, det tror jeg ikke. Og min konklusion er så, at folk vil ikke kunne leve uden medierne. Video, video.